fredag aften i Bitcoin Arena, hvor Herlev har haft det svært i den seneste håndfuld år, men denne her aften gik det bedre. Her er det Alexander Lindqvist, der åbner scoringen i første periode på en af de første chancer, Herlev havde efter en god runsestart. Det momentum, de fik der, det udnyttede Louis Blak Olsen videre til at score sit andet sæsonmål til 2-0. I starten af anden periode fik Herlev yderligere udbygget, da Mikkel Bertelsen scorede til 3-0, og så havde David Grubak i Rungstedmålet fået nok for i aften. Ikke så længe efter kom Rungsted lidt tilbage i kampen og fik reduceret ved Tim Daly, men Rungsted var generelt set alt for tamme i deres spil på denne her aften. Og her imod slutfasen pillede de målmand ud for at prøve at komme lidt tilbage ind i kampen, men Alexander Lindqvist brød og scorede til 4-1. Det var imidlertid ikke helt fuldstændig slut endnu. Rungsted fik faktisk reduceret en gang mere. Her er Louis Rohr, der skyder pucken lige ind i Malte Sætgaard og scorer sit første mål i Rungsted-dragten på den måde til 2-4. Publikum var lidt utilfredse, det var Rungsted åbenbart også. Så der blev lige slået nogle slag herude i stedet for, at Rungsted så vandt her. Det skal jeg ikke kunne sige. Herlev vandt i hvert fald kampen 4-2.